faktisk haft så mange guldarmer på museet, fordi museets samling her, den starter jo omkring 1930. Derfor så er det jo en meget, meget fin mulighed for os at vise noget, som vi normalt ikke kan vise for os. Det er jo ikke nødvendigvis at vide en forfærdelig masse om guldaldermaleren for at kunne nyde sådan et billede som det der. Ikke? Man kan jo altså også bare sige, wow, hvor er det flot, ikke? Og hvor er det skide godt malet. Så skulle maleri jo dengang være sådan historieborgeren, ikke? De skulle fortælle historie, de skulle fortælle om kong Christian den 4., der står, eller der var jo ikke noget heroisk over sådan noget som et landskab som det der. Det var bare et landskab, ikke? Borgerskabet begynder på det her tidspunkt lige at begynde at opfatte, at Danmark også er et land, og der også er en natur.